Bo, jeg prøver lige på at forklare dig her. Du ringer bare, hvis der er noget. Men du har din støbeplade, som jeg har sendt dig et link til. Den støbeplade, den skal du lave en kasse rundt om. Den kasse, den ser sådan her ud. Okay? Så du laver nogle sider, får skåret siderne til, som er de 25 mm i højden, plus højden på pladen. Dem sætter du fast på ved at nitte med små, tynde søm. Ikke andet. Når du sætter den på alle siderne, så tager du så samme som kanten her, som du får skåret til, både samme længde og alt. Du får lavet dobbelt af alt, og den lægger du vandret ovenpå. Og det gør du, fordi at når du har sat dem på, lim på, så piller du dem af. Og så har du sådan en her, som vi så selvfølgelig sætter på her, ikke? Det du så gør, når du har limet dem der på, sat på, det er, at du tager sømmene ud igen, vender den rundt, og så kommer du silikone på herinde og op langs med hjørnerne. Og du måler selvfølgelig lige længden på, eller højden på din støbeplade, så du kun kommer silikone på, der passer til det. Lad det tørre natten over, helst 24 timer, men i hvert fald natten over, så du går i gang i morgen lørdag, så du søndag kan komme silikone på anden lag. Fordi det du så gør, det er, nu har du lige taget underkanten af din boreplade og gjort pænt rundt hjørner. Vender du den rundt, kommer den her på igen, og nu sømmer du så fast og limer. Og så har du jo sådan set så har du din plade, som du så kan nå ind til fra toppen og komme silikone rundt. Så har du kommet silikone rundt hele vejen, og grund til at du bruger silikone i stedet for akryl, det er fordi akryl, det kan du egentlig bruge lige så godt, men det sparer dig for rigtig mange timer, når du skal komme akrylen af. Eller akrylen hænger fast i beton med andre ord. Og når du kommer silikone på, så husker du lige at komme en gang lunken vand med 1 dråbe af opvaskemiddel, som du bruger normalt, når du vasker gryder op. 1 dråbe, det er rigeligt. Og så fingeren rundt, eller et eller andet, hvad du har. Godt. Det er det. Det du så gør med din firkantede håndvask, det er nøjagtigt det samme. Men, der skal du huske, overkanterne på din firkantede kasse, den skal være 25 mm, og den limer du på ovenpå med enten silikone eller bare trælim. Limer du oven på pladen, stiller hvor den skal, så den har den samme her. Og igen, du laver først en firkantet kasse, sådan så du kan komme akryl på i bunden, hvilket igen ikke er, det er selvfølgelig ikke så vigtigt, fordi du kan fjerne den, men sådan er det. Så har du din firkantede din kasse til din håndvask, hvad jeg foreslår, du gør hullet 10 mm højere eller dybere end den rigtige. Så sætter du den ind, og så støber du. Når du begynder at støbe, så hælder du det hele i, og du hælder det, du kan umiddelbart tro, du får en plade, der vejer over 100 kg, så det kan godt være svært at blande. Når du blander flere blandinger, får du flere farver. Derfor er det vigtigt, at du tager din første blanding på 25 kg, den hælder du i fra et punkt, og så lader du den flyde ud. Og du må gerne presse den til at løbe hurtigere, men du skal altid være bag ved forkanten. Ellers kan du se det. Så kør den ud af, og lad den ramme i alle hjørnerne. Så får du et lag på 2-3 mm. Men det giver dig nok tid til, at du kan lave en stykning til på en pose til, og massen på beton, den er ofte 1,9, så gang din bredde, længde og din dybde ud med 1,9, så har du din vægt, hvad du skal bruge af poser. Og så hælder du bare oveni. Det der så sker, det er, at du for enden af kanten højst sandsynligt vil kunne se lagene, men du kan jo godt lige se beton, det vil stadigvæk være fuldstændig glat og fin kant, men der vil højst sandsynligt komme et par lag. Jeg plejer at lave en kæmpe stor spand, og så hælde det hele i at lave en stykning, men det er pissebesværligt og kræver en masse hjælp, så den der virker fint. Den støbeplade, som jeg har valgt, det er den, som Excelbyg bruger, og der behøves du faktisk ikke at bruge noget, den er lidt dyr, men du behøver ikke at bruge noget, slipmiddel. Men lad det være, det tør efter 2 dage, men mit forslag det er, lad det være 4-5 dage. Så piller du kanterne af,
Og så lægger du der, så tager du et bræt, så du piller kanterne af, og så tager du brættet, og så lægger du anden bræt ovenpå, og så vender du det rundt. Og så har du fjernet det hele, og så har du så egentlig din overkant, som så igen ligger tør 4-5 dage. Du er nødt til at i hvert fald give det 14 dage. Når du er færdig med det, og du har ringet, hvis der er nogle spørgsmål, så har jeg Stein Wundershine der, som du så får, du kan komme ud på, og så er din betonplade færdigbehandlet. Ring, hvis der er spørgsmål. Hej.